Ja, det var lige sådan 6-0 i dag. Hvad siger du til det? Lækker sejr. Lækker sejr for gutterne. Top professionelt indsats hele vejen rundt. Og vi kørte den hjem 6-0, og det var fint. For skruet hurtigt, så det gør det også lidt nemmere. Så det var rigtig fint. Ja, det var ikke ret godt for din side i dag. Hvad siger du til din egen præstation? Jamen, jeg er skuffet over kun at lave 2 assist og en enkelt dose. Det kan selvfølgelig blive lidt mere farligt, det er klart. Ja, jeg skal bare hjem og træne på træningsbanen. Det er ikke meget. Jeg har set dig bakke mål på det sidste træning. Er det noget, du tænker at arbejde videre med? Eller? Ja, men jeg føler også, at når vi er på træningsbanen, så giver jeg mig 110%, og så når jeg så kan få lov til at sparke på en dåse efter træning, jamen, så er jeg jo simpelthen så træt, fordi jeg har givet mig fuldt ud i løbet af træningen. Og vi siger tak til Nikolaj Jessen.